Hvad forestiller dette videoklip? Er du usikker på svaret, så mød op på torvet lørdag mellem 10 og 14 til Vedvarende Energidag. Bag arrangementet står Det Grønne Hus. Vores Vedvarende Energidag går ud på, at vi gerne vil fortælle folk lidt om denne udfordring, vi står overfor i forbindelse med at omlægge til vedvarende energi. Og hvad kommer der til at ske? Jamen rent konkret på lørdag, der vil vi stå på torvet og demonstrere nogle forskellige former for vedvarende energi. Vi vil have en vindmølle, ja, nogle solcelle, solfanger og demonstrere, hvordan de virker, og så selvfølgelig fortælle folk, hvordan man kan bruge det i hverdagen. Udover det, så har vi den lokale Miljø- og Energiforening, som vil stå og også forklare noget om vedvarende energi og har noget om, hvordan vi bevæger os mod 100% vedvarende energi i 2030. Og så har vi en masse andre lokale miljø- eller lokale foreninger, der vil være til stede også. Hvad håber I at få ud af det her? Vi håber selvfølgelig at komme i kontakt med folk, at folk de vil have noget interesse i det selvfølgelig, og kommer hen og måske tage dialogen og høre, hvordan kan man gøre det her, hvordan kan jeg gøre det her i mit eget hjem for eksempel. Og så ellers så brede spørgsmål, altså miljø og klima er jo i høj grad oppe i tiden lige nu jo, så der vil nok være nogen, der også vil have nogle spørgsmål i forhold til klimatopmødet til december og alt sådan noget. Så vi håber egentlig at komme i dialog med en bred målgruppe. Ønsker du allerede nu at gøre det rigtige for miljøet, så hør efter. Man kan i hvert fald starte med at spare på energien, kan man sige. Så der er elbesparelser, og så selvfølgelig isolere sit hus. Det er to meget, meget nemme ting, som ikke koster særlig meget. Så er der de sådan lidt mere udfordrende ting med, at man kan få sig en solfanger derhjemme, eller solceller. Med støtte. Med støtte, ja. Hvis man er heldig at få støtte til det, selvfølgelig. Så der er mange gode ting egentlig der. Ved folk ikke udmærket godt det her i forvejen? Jo, jeg tror da godt, folk ved det, men jeg tror egentlig også et eller andet sted, at folk måske tror, der er længere fra tanke til handling, end der egentlig er. Fordi mange af de her ting, de ligger faktisk lige til højre benet. Det var i nyhederne i dag, at der er kæmpestort potentiale i solvarme for eksempel. Der er en forsvindende lille del af Danmarks energiforsyning, der kommer fra solen, og der er meget stort potentiale der. Det tror jeg måske folk, de et eller andet sted ved, at alternativet er der, men der er utrolig langt fra, at man ved det, til man egentlig kan gøre det. Og der er vi egentlig et meget godt bindeled i Det Grønne Hus, tror jeg. Der vil vi gerne vise, at det er nemt. Ja, lige præcis.